Goddag. Mit navn er Christian Jespersen, og jeg driver SEO for selvstændige, og du er her, fordi du leder efter en, der kan levere SEO-tekster til dig, ikke sandt? Det kan jeg, og det er tekster, som er skrevet 100% af mig. Der er lagt overvejelser, der er lagt en søgeundersøgelsesanalyse ind, og der er ikke brugt AI. Så hvorfor er jeg så forhippet med, at der ikke er blevet brugt AI? Det er jeg, fordi at mange af dem, der siger, at AI skriver godt, og man ikke kan kende forskellen. Jeg betragter lidt de mennesker, som siger det, at det er folk, som det svarer til, at de aldrig har set fodbold før, og så ser de noget anden divisions fodbold, og så siger sådan, det er godt nok virkelig god fodbold. Det sammenligner de med, at det er god fodbold, det er fordi, de ikke har set, hvordan de spiller i Spanien, Italien, Frankrig og Tyskland. Gode tekster er noget, som vækker følelser, og gode tekster skal vække følelser, før de kan sælge. Og det er det, du har brug for. Du har brug for SEO-tekster, der kan rangere, og der er noget, der kan sådan indkassere penge. En anden ting, hvorfor jeg også er forhippet med, at teksten de skal skrive til mig, det er, fordi det er ren og skær faglig stolthed, og fordi jeg ved, at jeg skriver godt. Og det kan jeg sige, fordi jeg har skrevet 3 bøger. Jeg lægger en stor ære i og hele tiden blive bedre til at skrive. Jeg synes det at bruge AI synes det er et nederlag. Synes det er, men det er sådan set ligegyldigt, hvad jeg synes om det. Det vigtigste er, at der er lavet nok undersøgelser, der viser, at AI-tekster simpelthen ikke performer lige så godt. Man siger, jamen bliver det anderledes med tiden? Det kan godt være. Det kan godt være, det kan jeg ikke sige. Det kan jeg ikke spå, og det er der ikke nogen, der kan. Men faktum er, at der er nok undersøgelser, der viser, at AI-genererede tekster lige nu ikke performer lige så godt som velskrevet SEO-tekster. Også det, der kaldes SEO-venlige tekster. Så hvis du har brug for tekster, der konverterer, som er skrevet af mennesker til mennesker, så giv mig et kald, eller skriv til mig, og så kan vi tage en snak, en fuldstændig uforpligtende snak. Så vil jeg gerne høre mere om din hjemmeside, dit projekt, dit firma, din virksomhed, og hvad det er, du har brug for, og så tager vi den derfra. Jeg ser frem til at snakke med dig. Ha' det rigtig godt. Hej.